Hej og velkommen til det første webinar under trading-eksperimentet afholdt af os her på daytrader.dk. Lad mig som det første lige høre, om I alle sammen kan høre mig. Hvis I kan høre noget, så skriver I lige OK i det lille chatfelt, som I kan se. Der er umiddelbart ikke nogen, der skriver noget. Jo, der kom noget her. Der er lyd, bliver sagt, så det går vi ud fra. Vi har glædet os rigtig meget til at komme i gang her med anden sæson af trading-eksperimentet. Første gang vi kørte eksperimentet var i foråret 2016, og det havde vi 1.500 deltagere. Den bedste blev Claus Munk Larsen, som endte med en profit over 90%. I år er antallet af deltagere omtrent det samme, og vi håber selvfølgelig på den samme succes for jer tradere. Det her webinar er et åbent webinar, og det betyder, at der nok sidder nogen derude, som ikke ved helt præcis, hvad trading-eksperimentet går ud på. Derfor vil jeg lige kort løbe det igennem. Trading-eksperimentet med undertitlen "Kan du blive profitabel børshandler på 80 dage?" er egentlig et forsøg på at lære sådan helt almindelige mennesker, hvordan man blandt andet kan bruge teknisk analyse til at læse markedet, og hvordan man kan geare og sælge og købe markedet, alle de værktøjer, som de store banker har brugt i årevis. Vi på daytrader.dk, vi brænder virkelig meget for trading. Det er vores passion, og vi synes, det er rigtig fedt og spændende at sætte andre ind i, hvordan det hele fungerer. Derfor har vi også allieret os med nogle handelsplatforme, i det her tilfælde blandt andet Saxo Bank, og så er vi altså i stand til at afholde de her kurser ganske gratis for jer, mod at I altså bruger de platforme, som der bliver undervist i. Med i det samlede forløb er en gratis e-bog, en række gratis e-mail-lektioner, og så er altså en håndfuld af de her webinarer med nogle af Danmarks rigtig gode tradere og analytikere. Men lad mig lige forklare forløbet. Hvis man vil være med i trading-eksperimentet, så skriver man sig op på den her side, som I kan se her. Urlen er daytrader.dk/80/eksperimentet.php. Og der kan man læse lidt om, hvad det hele går ud på, hvem underviserne er osv. osv. Og så skriver man sig op i de her felter. Og så får man automatisk en e-bog tilsendt, og man får en række e-mail-lektioner. Her bliver man også klædt på til de handelsplatforme, som er en del af eksperimentet, f.eks. Saxo Bank her. Der kommer en række links i de e-mail, der bliver tilsendt. Så når man er klar til det, så kan man vælge at logge sig ind og oprette en konto hos Saxo Bank. Så kommer man ind på en landing page, en landingsside, som ser sådan her ud, hvis man er det rigtige sted. Når man så er klar til at være med og få adgang til de gratis webinarer med de her trader, så skal man lige oplyse os om, at man har sat penge ind på platformene, og det er selvfølgelig de penge, som man skal trade for. Det er ens egen penge, som gerne skulle vokse under det her forløb. Og det er sådan set det. Så kommer der nogle mails, som forklarer om forløbet undervejs. Her kan I se en oversigt over noget af den undervisning, der foregår. Og det er altså sådan, så man kan tilmelde sig de lukkede webinarer, lige så snart man har fundet sin account. Men nok om det. Det her det er, som sagt, det første webinar i anden sæson, men faktisk gik trading-eksperimentet sådan rigtig i gang i sidste uge, nemlig ved et kick-off-arrangement hos Saxo Bank i Hellerup. Jeg mødte 140 mennesker op, og vi hørte blandt andet foredrag med Peter Arn fra Minaco og Peter Ganry fra Saxo Bank. Og det, synes jeg personligt, var rigtig spændende. Arn gav oplæg til konkrete handlere, og Ganry har fortalt om, hvordan han handler i sådan panikreaktioner i markedet, f.eks. efter Brexit. De to kan I høre meget mere til i de kommende webinarer. Det glæder vi os meget til. I dag er vi så samlet for at høre et indlæg fra Saxo Bank om deres handelsplatform. Personligt er jeg meget begejstret for Saxo Banks platform, og vi er super glade for, at de vil være med her i trading-eksperimentet. Saxo Banks platform er en af de mest avancerede, og der er et kæmpe udbud af markeder. Men det vil vi høre om lige om lidt. Hvis det er sådan, så I har spørgsmål undervejs, så kan I skrive i chatten, så følger vi op, enten til sidst eller undervejs, alt efter hvad det er for nogle spørgsmål. Det var alt for mig. Nu vil jeg sætte skærmen over til Jakob Garf fra Saxo Bank, der vil lede jer sikkert igennem platformen. Så lige et øjeblik, så skifter jeg skærmen ud her. God aften. Det er Jakob ude fra Saxo Bank i Hellerup, og jeg vil gennemgå platformen her. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan bekræfte, at skærmen den er delt og virker, men det ser sådan ud. Så det første, jeg vil få frem her, det er, at
Det er jeg glad for at høre. Så først vil jeg åbne en ny tab, og så vil jeg gå ind, og så vil jeg skrive saxotrader.com, som er den måde, man får tilgang til hjemmesiden på. Det er en webbaseret løsning, men man kan også sidde på sin mobilløsning og på tablet og på Android og hvad man ellers har sig. Men vi går ind her via Google Chrome, som er den platform, den internetbaserede platform, vi har fundet ud af, fungerer bedst. Så hvis man skriver saxotrader.com, så kommer man frem til det her side, hvor man får mulighed for at logge ind på en live version, altså den rigtige konto med rigtige penge på, og på demo-universet over til højre med simulationspenge. I aften der vil vi både bevæge os lidt i live-universet, hvor jeg kan vise nogle af de funktionaliteter, der er, når man for alvor er i gang, og så inde på demo-universet vil jeg placere nogle fiktive handler, så vi også kan prøve at få handlet lidt forskelligt. Jeg vil blandt andet gå igennem en handel i et valutakryds, og gå igennem en handel i en aktie og en CFD. CFD'en vil både være en aktie-CFD og en CFD på en råvare. Men det kommer jeg til senere. I første omgang så logger man ind med det her ID, som man har fået, tilsendt på mail forhåbentlig. Og logger sig ind. Og det første, man vil blive mødt af, er en risikoadvarsel. Og det er selvfølgelig noget, vi går meget i at få fortalt folk, at når man handler med instrumenter på det finansielle marked, så er det forbundet med en vis risiko. Afhængig af, hvilke produkter man handler, der skelnes overordnet set mellem to typer produkter. Det, vi kalder for rene cash-produkter, altså aktier, obligationer og ETF'er, hvor du, hvis du har lyst til at købe for 100.000 i Novo Nordisk, ligger 100.000 kroner. Og så findes der det, der hedder derivatprodukter eller marginprodukter, hvor du har mulighed for at indgå en kontrakt med banken, hvor du så kan låne penge for at handle for en gearet investering. I første omgang så har man mulighed for at se det her overblik, og hvis man vil læse lidt mere om de forskellige produkter, kan man læse mere på vores hjemmeside. Og hvis man så accepterer, har man altid mulighed for at gå ind under konto i toppen, og ned i venstre hjørne, hvor der står MiFID-status, og tage de her kvalifikationstests. Første gang man logger ind, så skal man fortælle, hvilken type man er, om man er privat eller professionel, eller om man har handlet et år eller 10 år, så vi får et indtryk af, hvad for en type investor man er. Og man skal også acceptere, at man er bekendt med den risiko, der er forbundet med for eksempel CFD-handlen, hvor du altså kan tabe flere penge, end du har sat ind. Hvis du så efter vores næste webinar her på næste tirsdag har lært mere om CFD'er, kan man altid gå ind og opdatere inden under hensigtsmæssighedstest, at nu ved man mere, og så er man ligesom bekendt med den risiko, man indgår. Du har som udgangspunkt adgang til alle produkter, og det er så dem, vi vil forsøge at gennemgå nogle af i aften. Det her det er handelsplatformen. Den hedder SaxoTrader Go og kommer som sagt i en webbaseret løsning og til en mobilversion, både til iPhone og til Android og til iPad. Jeg vil gennemgå nogle basale ting, som man kan på platformen. Jeg vil gennemgå, hvordan du laver en observationsliste. Jeg vil gennemgå, hvordan du tilgår vores oversigtsværktøj. Jeg vil lave en hurtig aktieanalyse. Jeg vil vise forskellen på ordre og positioner. Jeg vil gå ind og lave en hurtig introduktion til, hvordan du kan lave teknisk analyse på grafen. Og så vil jeg så til sidst placere de her forskellige handler i fem forskellige typer instrumenter. Så nu har jeg lavet til at starte med en observationsliste op til venstre her, der hedder daytrader.dk. Hvordan jeg gjorde det? Det gjorde jeg ved at klikke på observationslistemodulet heroppe. Så gik jeg ned i bunden, og så kan man vælge mellem nogle af de her standard observationslister, som vi har lavet fra starten. Vi starter med at lave en standard observationsliste ud fra nogle aktier. Som det blev sagt, så har vi mange forskellige markeder, der kan handles på, og vi går ind og vælger blandt alle de her 36 forskellige børser. Så hvis vi gik ind og tog Danmark, så vil vi få C20-selskaberne frem her. Men i og med, at vi har et lukket aktiemarked nu, så er det måske mere relevant at kigge på de amerikanske aktier. Så jeg går altså op i toppen under observationslister, ned under aktier efter region, og scroller lidt længere ned, til vi har aktier i USA. Jeg klikker på de amerikanske aktier, og får her en god bred portefølje frem af de største selskaber. Her kan vi se, at der ligger alt fra Wells Fargo til Alphabet, og hvis vi går op i toppen, så burde Apple også gerne ligge der. Og der ligger den. Når jeg klikker til venstre på min observationsliste, vil den blive direkte connectet til højre del. Herover har vi oversigten. Det vil sige, hvis jeg nu klikker på Coca-Cola, så kommer Coca-Cola frem. Hvis jeg klikker på HB, kommer HB frem og så fremdeles. Den her hedder nu Stocks US, men hvis jeg gerne vil tilføje til min egen observationslister, så kan jeg rykke lidt på modulet her, redigere og kopiere den til mine observationslister. Den kan vi så kalde for test 1. Trykker OK. Og har vi en observationsliste, der hedder test 1. Hvis jeg ikke synes, det er interessant at følge Cisco, eller Citigroup, eller Coca-Cola,
kan jeg fjerne det træ. Men hvis jeg til gengæld også gerne lige vil have Vestas med, og jeg kunne også godt lige tænke mig at få GenMap med, så kan jeg tilføje dem ved at tilføje instrumenter ved toppen og skrive lidt af navnet, og så vil den komme frem som aktie her, som nummer 2, aktie noteret i Danmark. Så kan vi også ændre lidt på layoutet, fordi det kan være, at man gerne først vil vide, hvilket instrument det er, hvad den seneste er handlet til, men jeg kunne også godt tænke mig at vide, hvilken valuta den er handlet i. Herover kommer der en masse forskellige muligheder, og jeg trækker simpelthen valuta op i toppen, og den skal ligge som nummer 3. Tilsvarende kunne jeg også godt tænke mig at vide den højeste dagskurs, og den trækker jeg tilsvarende med op. Det er det, vi kalder enkelrække. Man kan også have en dobbeltrække. Og som I kan se, så kommer der lidt færre informationer, men det fylder sig lidt mere. Så hvis vi gerne vil have den her valuta med op igen, så lægger vi den her. Når vi trykker kryds og afslutter, så kan I se her, at der har vi GenMap, der er i Danmark under danske kroner, handler til udbudspris på 1246 og senest handlet til 1245. Den kan vi rykke ind, og nu kan vi så kigge lidt ned på Apple, som vi havde fremme før, og få den frem på oversigtsvinduet. Her på oversigtsvinduet, der fremgår de mest basale ting omkring Apple. Det vil sige, hvad den senest handler til. Hvad det er for ændring i dollar, bliver det så i det her tilfælde. Hvad det er ændring i procent. Hvad åbnede den i. Hvad var den lave dagspris, den høje dagspris. Seneste lukkekurs, og hvor meget volumen den er. Hvornår den senest blev opdateret, er så i forhold til altså 15 minutter forsinket, som I kan se her. Her kan vi så se bud og udbud, altså vi kan se noget markedsdybde, men kun i et niveau. Jeg vil senere vise, hvordan du kan abonnere på nogle forskellige ting, blandt andet ordredybde i 5 niveauer, så du kan se, at der lige pt. Bliver solgt 700 og købt 500, som vi så kunne se 5 intervaller længere ned. Og jeg vil også vise, hvordan man kan abonnere på live-kurser, både på den amerikanske børs, på den danske børs og på nogle af de forskellige nyhedstjenester, der er mulige at abonnere på. Som I kan se her, så får vi Apple frem på en enkelt dag. Så det vil sige, hvordan har den performet fra kl. 14 til nu? Vi kan se, det er her står der AAPLXNAS. Det er dens tickerkode, noteret på Nasdaq. Og hvis vi kigger, så kan vi se det fra en enkelt dag. Vi kunne også sige, at vi gerne vil se, hvordan den havde klaret sig de sidste 3 måneder. Og vi kunne også se, hvordan den har klaret sig de sidste 5 år, og så fremdeles. Når jeg senere går ind på grafer, så vil vi ikke kunne gå endnu længere tilbage i tiden. Hernede har vi nogle flere basale informationer. Saxo Bank har indgået et samarbejde med nyhedsleverandøren Factset, som er en nyhedsleverandør, der leverer fundamentale analyser. Der sidder en masse analytikere, der generelt har en konsensus om, at man skal købe Apple. De har et mål på, at den skal op i 130. Den udbetaler et udbytte på 2,16%. Den har en price earnings ratio på 12,43. En price book på 4,23. Og det sidste år var den helt op i 119 og helt nede i 90. Så det er sådan, det er lidt overordnet grundlæggende information, du kan få. Og hvis du scroller lidt længere ned på siden, så kan du se, at der er nogle forskellige nyhedsdata fra det data, der er inkluderet i platformen. Og her, hvis du så havde abonneret på flere data, så vil du kunne få en masse forskellige nyheder opdateret direkte herinde. Så man slipper for at gå ind på eksterne nyhedsleverandører, men simpelthen kan abonnere på det direkte igennem os. Hvis man ønsker at vide lidt mere om Apple specifikt, og det kunne også have været euro dollar, og det kunne også have været olie, så kan du klikke på tradingfloor.com, som vil henvise til vores eksterne site, hvor vi har nogle analytikere, der sidder og laver analyser, og henter nogle af de større analytikerbyråers analyser. Noget, som Saxo Bank tilbyder, og grunden til at lægge ud her på en live-platform, er fordi, at du kan abonnere på vores aktieanalyse. Det er som sagt noget, vi har i samarbejde med Factset, og herinde der kan du gratis, første gang du klikker, vil du så skulle gå ind og skrive dit navn og din adresse, så de ved, hvem det er, vi leverer til, og så accepterer du, at vi en lille risiko om, hvad det er, vi giver vores oplysninger til, og når den er accepteret, så vil du kunne få en meget, meget overordnet, indblik i, hvad er det for en aktie, jeg har med at gøre. De fleste kender forhåbentlig Apple, men hvis det nu havde været et mindre selskab, så kunne man gå ind og få en overordnet introduktion til dens beta-værdi, dens markedsværdi, hvad selskabet laver, lidt om værdiansættelse, lidt om, hvad det nu er, at de har. Okay, de har så 9,6% iPad og 63% iPhone osv. osv. Hvem er deres største konkurrenter? Jamen, det er så Microsoft. Hvem er det af de her analytikere, der sidder og siger køb? Jamen, der er faktisk 80%, der mener, man skal købe. Det er den blå. Der er en lille del af måske 15%, der siger hold. Og så er der så små 10%, der siger selv. Så når vi går lidt længere op, hvis man synes, det er sjovt at sidde og kigge lidt mere på værdiansættelsen, eller på sammenlignelige selskaber, eller finansiel information, så kan man gå herhen og læse alle de forskellige regnskabstal, så man slipper for at gå ind hele tiden og hente regnskaber, men så kan man simpelthen gå direkte ind gratis og tage de her forskellige værdiansættelser og læse lidt mere om en peer group analysis i, hvordan klarer Microsoft sig, hvordan klarer Samsung sig, og så fremdeles.
I og med, at det er daytrader-kursus, så tænker jeg, at jeg vil lade de fundamentale informationer stå til en anden god gang, hvis man sidder over i et glas vin og keder sig, så man går derind. Jeg vil nemlig gå ind under grafmodulet nu, så vi kan se, hvordan man kan lave en lille analyse. Heroppe i toppen, der er der et lille link. Når jeg klikker på den, så er den direkte connectet til vores observationsliste. Så hvis jeg nu gik herover og skrev HP, så kommer HP frem. Hvis den ikke var klikket på der, så ville de ikke connecte, så er det ret essentielt. Her får vi som udgangspunkt de sidste 3 måneder frem, så vi kan se tilbage fra 8. august til i dag, hvordan har den performet. Det vi får frem er jo nu en candlestick, men vi kunne også godt have fået den lidt mere simpel frem, altså bare en linje. Hvis man har lyst til at eksportere sit grafvindue, hvis man sidder med flere skærme foran dig, så kan man klikke på den lille knap, og det her grafvindue kan nu trækkes rundt på andre skærme. Vi lukker det igen og får den frem. Jeg kommer tilbage på en specifik handel i Apple, når vi logger ind på demo-universet, men det var for at vise, hvor nemt det var at gå fra oversigt til grafmodulet. En anden smart ting, som Saxo Bank de tilbyder på deres platform, det er kontooversigten. Nu er vi inde under MiFID-statusen, men hvis vi går ind under kontooverblikket i toppen, så kan man se her, hvordan man har klaret sig det sidste år. Det var så i kontoens værdi. Vi kan også se det procentuelle afkast og se, hvordan vi klarede os. Der var så en dag, hvor det ikke er gået så godt, men overordnet set, så er der tjent penge på den her konto. Vi kan se, at i år er det givet et negativt afkast på 2,2, men sidste år var vi op 33,5%, og altså måned for måned, hvordan man er performet. Tilsvarende, hvis man når året er omme, godt kunne tænke sig at ens revisor spørge, hvor mange penge har du tjent på din konto, så kan du gå ind under rapporter over til venstre og hente de forskellige regnskabsrapporter. Man kan både hente det i en PDF-model, man kan hente det i et Excel-ark, og man kan simpelthen se alle gennemførte handler, udbytte osv. Det ligger herinde, så der burde være alt, hvad revisoren beder om. Saxo Bank rapporterer direkte til skat, så man behøver ikke tænke på, at man skal ind og skrive det ind i forskellige rubrikker, fordi det bliver gjort direkte. Tilsvarende, hvis man har brug for at overføre penge tilbage, hvis man har overført sine penge og siger, nu vil jeg ikke mere, så kan man altid gå ind og hæve herinde eller overføre penge mellem forskellige konti. Så det er sådan hele kontouniverset herinde, der burde det hele ligge. Der er i hvert fald alt fra aktivitetslog til rapporter og så fremdeles. Hvis man synes, den sorte skærm er lidt for mørk, og man sidder i en mørk stue eller ikke lige kan se, hvad der præcis er, så kan man altid gå heroppe i toppen og skifte til en lys skærm. Nu kan I se, at nu bliver det alt sammen hvidt. Og det er i hvert fald en mulighed, man bare kan slå til og fra. Tilsvarende heroppe under det lille tandhjul, der ligger alle indstillingerne. Så hvis man gerne vil have den sat på engelsk, så kan det sagtens lade sig gøre. Tilsvarende, hvis man har lyst til at se de forskellige handelsprodukter, så kan det gøres, at man kan slå ting til og fra. Herinde der har jeg for eksempel på mit rigtige univers ikke slået valuta til. Jeg har ikke slået futures til, men ved blot at sætte et lille klik af, så kan dette gøres. Her skal jeg så ind igen, som jeg fortalte til at starte med, godkende, at jeg ved, hvad det er for en risiko, jeg indgår i, og jeg godkender, og så bliver systemet automatisk tilpasset de forskellige instrumenter, jeg nu har valgt at handle. Det her, det var hvad der var inden for den rigtige platform, så nu vil jeg vise inde på demo-universet, hvordan vi kan handle de forskellige ting og sager. Inden jeg går der, så vil jeg lige hurtigt vise, hvordan man kunne abonnere på livepriser, hvordan man kunne abonnere på de forskellige børser og så fremdeles. Så op i toppen under konto, der vil du kunne gå ind under abonnementer. Og herinde, der vil der være 4 muligheder. Børser, altså de forskellige børser, man handler på, de forskellige aktiebørser. Futures og optionsbørserne. De forskellige nyhedstjenester. Og analyser. Nu er det her Equity Research et gratis værktøj, hvis du er privat, men du skal dog betale 200 euro, hvis du er professionel investor. Inden under nyhedstjenester kunne man gå ind og sige, at jeg kunne godt tænke mig at vide lidt mere om det tyske marked, og jeg går ind og abonnerer. Jeg kunne tænke mig at vide lidt mere om det portugisiske marked, eller jeg kunne tænke mig at gå ind og få nogle flere nyheder fra tradingfloor.com, som er Saxo Banks egen hjemmeside, osv. osv. Så herinde der kan man administrere alle de forskellige nyheder, som I kan se i de største tilfælde er gratis. Inden under futures og optionsbørser, så kan man gå ind og abonnere på dem, både i niveau 1, som vi forklarede kun var et level af ordredybde, eller niveau 2, hvor du kunne få 5 lag ordredybde. Det mest relevante for jer bliver formentlig inden under børser, at man får live-kurser for eksempel på Copenhagen Stock Exchange, eller hernede var Deutsche Börse, det er så de tyske aktier. Hernede har vi FTSE 100, som er de engelske aktier. Vi kan gå lidt længere ned, og så burde der ligge en her dernede, der hedder Nasdaq. OMX, Copenhagen, Stockholm, Helsinki Exchanges. Så for 1 euro om måneden, der får du gratis live, det bliver så ikke gratis, der får du så live kurser på de her 3 børser. Og hvis du handler mere end 4 gange om måneden på for eksempel Københavns Fondsbørs, så får du dem refunderet næste måned.
Vi kan gå lidt længere op, og så kan vi se, hvad der ellers er ting at sige, men det er alt sammen herinde fra under kontoblikket og under abonnementer, at det tilgås. Nu logger jeg ud af den rigtige konto for at logge ind på demokontoen, hvor vi både vil lave nogle tekniske analyser og vise, hvordan man handler på, på grafen og fra vores handelsmodul. Her så logger vi ind under demouniverset og skriver. Og her får vi det samme frem. Over til venstre har vi nogle af de observationslister, jeg selv har valgt at lave, og hernede i bunden var nogle af de standard observationslister. Først vil jeg gennemgå en handel i et produkt, og det kunne vi jo så tage Apple, når vi allerede har været i gang med det. Så oppe i toppen går vi op og skriver Apple, og ser, der kommer nogle forskellige produkter frem. Her kommer Apple frem som en aktie, man kan også købe den som en option, man kan også købe den som en CFD, men til at starte med, så vælger vi Apple, der er noteret på Nasdaq. I kan se, det lille amerikanske flag indikerer, at den er noteret derovre. Og den kommer frem, som vi forklarede, med et oversigtsvindue. Og oppe i højre hjørne har vi nu mulighed for at gennemføre en handel. Så når jeg klikker på handelsvindue, så kommer det her handelsvindue frem, hvor du kan se, hvad den seneste er handlet til, hvad det er ændring, lav høj. Som vi forklarede, at der var level 1. Her vil vi kunne abonnere på, at der kom flere ordre, der løb frem. Og så vil den have de her fire standarddefinerede vinduer. Den vil placere en limitordre. Det antal aktier, vi har lyst til, det skal løbe indtil vi annullerer det, og til en pris, der ligger lige omkring markedsprisen. Man kan vælge mellem fem forskellige handelstyper, og i dag vil vi gennemgå limit og gennemgå markedet, da det er de mest anvendte måder at handle på. Hvis vi tager limit, så kan vi vælge antal aktier, og her siger vi, at vi gerne vil købe 100 stykker aktier i Apple til en kurs på 111,65. Hvis man ikke ved, at forskellen er på en limit og en markedsordre, er det, at limit, der vælger du selv den pris, du har lyst til at købe til, hvorimod markedet eksekverer direkte til den kurs, der ligger og handler i markedet. Så hvis vi nu sagde ud fra f.eks. et teknisk eller psykologisk synspunkt, at vi gerne vil købe Apple, når den ramte kurs $110, så går du ind og skriver 110, og dem så gange de to tal sammen og siger, at det bliver en nominel værdi på 11.000 amerikanske dollars. Det vil vi have en omkostning på 15 US dollars, og og det var altså en pris til 110. Den kan vi også sætte til 111. Så ligger den lige 61 øre under den nuværende markedskurs. Hvis vi så trykker køb, så kan vi bekræfte og har hermed lavet et køb i Apple. Inden vi gør det, så er der rigtig mange, der gør brug af de her forskellige relaterede ordre, der hedder stop loss og take profit. Under salgsknappen står det her med blå tilføj, hjemtag, gevinst, skråstreg, stop loss. Det er ret essentielt, når du handler forskellige instrumenter, at du altid har en vinderstrategi og en taberstrategi. Man kan jo ikke være heldig at vinde på alle sine aktier, men der er en tendens til, at folk de er villige til at lade et tab løbe utrolig længe, og villige til at tage meget, meget kortsigtet profit. Så vi anbefaler altid, at man har en forholdsvis defineret strategi fra start, hvor man siger, at jeg vil tabe 2% på det her trade, men vinde 4%, eller jeg vil tabe 3% og vinde 6%, eller noget i den dur, så man altid ved, hvordan man kommer ud af sit trade, og hvordan man vil gevinst eller ud med tab. Man kan altid placere det, før ordren bliver placeret, eller gøre det efterfølgende. Jeg vil vise begge dele. Hvis vi nu gik ind og valgte en markedsordre, så vælger vi nu at købe 100 antal aktier til den nuværende markedspris, som er heroppe til 111,58 US dollars. De to tal ganget sammen giver en nominel værdi, altså en købspris på 11.158 US dollars. Det koster også 15 US dollars eller 0,1% som minimum i omkostning. Og hernede så vil der være mulighed for at tage en gevinst og tage et stop loss. Under gevinst så klikker vi den først. Så tager vi og klikker limit og siger, at når i det her tilfælde indstiller den automatisk på 0,5%, men vi kunne sige 6%. Så det vil sige, at når Apple er steget 6% i markedet, så lukker systemet automatisk positionen. Og tilsvarende, så sætter vi i bunden. Der er nogle forskellige muligheder, men den mest anvendte er stop. Det klassiske stop loss siger, når den er faldet 3%, så lukker den automatisk. Så hermed har vi altså en ret god risk-reward-strategi, hvor vi forhåbentlig kommer op og tjener 6%, men hvis alt går galt, så tager vi et tab på 3%. Vi klikker anvend, og skal lige huske, at vi har 15 minutters forsinkelse. Det er altså ikke en live-pris, vi er i demo-universet. Vi har sat en ordre om at købe 100 aktier til markedskursen, altså den nuværende handlede pris med 15 minutters forsinkelse. Vi tager et limit på 6%, vi tager et stop-loss på 3%, det koster os det her, og vi køber.
Herinde får vi lige en lille opfriskning af, hvad det er, vi lige har gennemgået, og vi bekræfter. Og nu vil der så op i højre hjørne under vores lille brevkonvolut være en meddelelse om, at jeg har afgivet en ordre om at sælge 100 aktier. Kan det være, jeg kommer til at klikke på salgsknappen? Nej, I kan se her, at hvis vi går ned her i bunden, kan I se, at jeg nu har købt Apple Incorporated i en åben position. Lang, det vil sige, at jeg er gået lang i markedet, altså jeg tror på, at aktien skal op 100 styks. Åbningskursen 11,61. Allerede nu er den faldet lidt tilbage, som følge af vores forsinkede priser. Jeg satte en stop, altså et stop loss til kurs 108. Jeg satte en gevinst til kurs 118. Og allerede nu har vi tabt lidt penge, som følge af den forsinkede kurs. Det var en meget basal køb af Apple som aktie. Vi kunne også have valgt at købe den som en CFD. Hvis vi går op og skriver Apple igen, vil den komme frem som den første. CFD-produktet vil vi gennemgå mere i næste show her om 8 dage, men kort fortalt er en CFD muligheden for at geare sin investering. De fleste ved formentlig, hvad gearing er, men man stiller noget til sikkerhed eller lægger et depositum, som man går ind og dermed risikerer i første omgang. Her skal man dog være opmærksom på, at der kan tabes mere end ens indestående. Hvis Apple nu gik ud i morges og sagde, at man får cancer af at tale med iPhone, så kunne det jo være, at den havde en ret hård dag på børsen i morgen, og hvis man havde en meget gearet eksponering i Apple, kan man risikere at tabe mere, man satte ind fra starten. Vi går nu op og gennemfører en handel på samme måde i Apple som CFD, som vi lige har gjort i en aktie. Højre hjørne klikker vi handel. Den vælger som standard limit. Vi vil gerne ind og købe med det samme og vælge altså en markedsordre. Vi ser 100 styks. Vi kunne se, at 100 gange 100 kommer ned og bliver vores nominelle værdi på ca. 11.000 US dollars. Men i det her tilfælde, der køber vi ganske vist for 11.000 US dollars, men vi skal kun sætte en vis procentdel til sikkerhed. I det her tilfælde er det 10%, man skal stille til sikkerhed for at handle. 11.000 US dollars passer meget godt med, det er ca. 80.000 danske kroner. Og her kan vi se, at en tiende del af 80.000 af de her 8.077 kroner, jeg skal lægge i depositum eller stille til sikkerhed for at købe Apple. Tilsvarende glemmer vi nu at sætte vores stop loss for at vise, at vi også kan gøre det efterfølgende. Vi trykker køb, og kan se, at vi køber 100 styks i en markedsordre, har en omkostning, vi har en nominel værdi, og vi bekræfter. Vi får en ordrebekræftelse på et køb af 100 Apple, og siger OK. Nede i bunden kan vi nu se under vores positioner, at vi har købt en Apple-aktie tidligere. Vi har en lang position, vi tror altså på, at den skal op. Og vi har lige købt en Apple-CFD. Vi har også en åben position, vi tror også på, at den skal op. Vi har en mængde, men vi har glemt at tilføje vores stop-loss eller take-profit. Så efterfølgende kan vi gå ind og trykke tilføje. Vi hjemtager vores gevinst, tilsvarende som vi gjorde før. Så i stedet for at vælge en procent, kan vi nu sige, at når Apple rammer et psykologisk niveau af kurs 150, så vil vi sælge. Og når Apple rammer et psykologisk niveau i kurs 100, så vil vi tage vores omvendt her, og der vil vi sælge og tage gevinst, og hernede i bunden, der vil vi sælge og tage vores tab. Vi placerer ordre, bekræfter, det er ganske gratis, for at vide, at vi er lidt for langt væk fra markedet, så vi sætter den lidt lavere, vi kan sætte den til 120, og hernede kan vi sætte den til 105. Placerer ordre, bekræfter, den kommer op i højre hjørne. Det er som sagt ganske gratis. Så vi vil altid kunne gå ind og sætte den lidt højere, jo højere vi kommer op, og altid kunne gå ned og sætte den lidt lavere, når den kommer lidt lavere ned. Det var en handel i Apple, hvor vi valgte at gå lang. Det vil altså sige, at hver gang Apple stiger, så tjener vi fuldstændig, som vi kender fra normal aktiehandel. Vi kunne også have valgt at tro på, at instrumentet skulle nedad. Så hvis vi nu gik over i vores observationsliste til venstre, og vi gik ind og valgte under CFD'er efter region, går ned, hvor vi var før, og siger CFD'er i USA, så kunne vi vælge at sige, at vi har en forventning om, at Bank of America skal falde. Vi klikker på Bank of America. Den kommer frem over til højre over vores oversigt. Vi vælger at tage den som CFD, altså vores gearet instrument, som har den fordel, at du også kan shorte. Shorte betyder kort fortalt, at du profiterer i et faldende marked. Så når Bank of America falder fra 20 til 19, så har man tjent 1 dollar. Under normale omstændigheder havde man jo så tabt. Og modsat, hvis den stiger fra 20 til 21, så taber vi. Vi klikker handel. Vi får det samme ordrevindue frem, og vi laver præcis samme type, som vi har gjort før. Placerer en markedsordre. Vi siger, at vi gerne vil købe 100 styks. Det kommer til at være 2.018 dollar, vi køber for. Men i stedet for at købe, så sælger vi. Nu går vi altså ind og sælger noget, vi ikke ejer. Og dermed har vi shortet markedet.
Herinde kan I se, der hver dag bliver betalt en rente på 0,12 US dollars, altså 12 cent. Så hver dag, der betaler vi så for at have den her short position, eller for at handle det her CFD-produkt, fordi man kan have mulighed for at give sin investering, altså låne penge til handel. Vi bekræfter og ser op i højre, at der er en ordre gennemført på et salg af 100 styks Bank of America, gennemført et salg af noget, vi ikke ejer, altså shorting. Vi ser OK, og kan så se herover, at i forhold til den anden Apple, hvor vi er lang, er vi nu kort, eller på engelsk short, og hver gang Bank of America nu falder, så vil vi tjene penge. Det var et meget basalt handel af en aktie og en CFD, og som de fleste af jer ved, så er der også mulighed for at handle nogle andre produkter, og jeg vil nu gennemgå et handel af olie. Hvis vi kigger op i toppen, så skriver vi oil. Alle instrumenter heroppe skrives på engelsk. Hvis vi skriver oil, vil den første, der kommer frem, være UK Crude Oil i en januarkontrakt 2017. Hvis vi klikker ud i plusset, vil vi også få mulighed for at se den continues. I og med, at alle de her aktier handler i kontrakter, så hvis vi gerne vil kigge tilbage til for eksempel, hvordan olie havde handlet i 2014, så skal vi altid vælge den continues, som så vil give et overblik af, hvordan den er gået historisk set. Vi vælger i første omgang at tage UK Crude Oil frem, og her kan vi se, hvordan den har klaret sig i dag. Den åbnede op nede i 47,16 og ligger nu i 48,85. Men hvis vi også gerne lige vil se, hvordan den har klaret den, kan vi altid gå lidt længere ud her på grafen. Den er steget 4,39%. Det er en ændring på 2,06 dollars og så fremdeles. Hvis vi gerne vil handle den, så gør det på fuldstændig samme måde, som vi handlede aktien før og CFD'en, ved at klikke handel op i højre hjørne. Herindefra kan vi igen placere en limitordre eller en markedsordre. Og modsat det andet, hvor som er stykpris, handles den i barrels eller tønder. Så vi kan nu sige, at vi gerne vil købe 1000 tønder. Hvad bliver det? Det bliver en nominel værdi på 48.870 amerikanske dollars. Og det vil påvirke vores marken. Vi skal altså stille til sikkerhed eller lægge et depositum på 17.292 kroner. Vi går tilsvarende ind og sætter vores gevinst, som så kan være på 1% eller 2%. I det her tilfælde siger vi, at vi gerne vil tage gevinsten, når den er op 2%, og vi sætter et stop loss, når den falder 1%. Vi trykker anvend, vi trykker køb, vi ser, at vi er i gang med at købe en limitordre, altså lidt under markedet til 48,87. Den skal være aktiv indtil annulleret, det vil sige, at den her limitordre til den købskurs ligger indtil vi selv går ind og siger, nu vil vi ikke have den mere. Hjemtag gevinst lidt længere oppe. Tager et stop loss lidt længere nede. Det er en nominel værdi på 48.000 US dollars. Det vil påvirke vores marken med 17.000 danske kroner. Og den har en udløbsdato den 30. november. Grunden til, at der er en udløbsdato den 30. november er, fordi tankegangen bag de her kontrakter er, at der principielt er fysisk levering. Vi går altså ind og køber olie nu, og hvis der ikke var den her, hvis der var den fysiske levering, så ville der komme et olieselskab og levere en masse tønder olie ud foran jeres dør i januar 2017. Så inden, altså den 30. november, så går vi ind og sælger den her kontrakt automatisk, ellers så vil der være fysisk levering, men det har vi så sørget for, at der heldigvis ikke er. Jeg vælger lige at annullere den her ordre og sætte vores pris lidt lavere end markedet. Sæt den til 47. Fordi hvis jeg nu trykker køb og siger til mig til min platform, jeg vil gerne købe 1000 barrels til kurs 47, så går den ind og lægger en ordre. Så jeg bekræfter. Der står heroppe, du har afgivet en ordre om at sælge UK Crude. Så hvis jeg går ned her i bunden, så vil der ligge en ordre herinde om at UK Crude, han løser et køb, UK Crude skal købes 1000 styks, når den rammer kurs 47. Vi kan se, at den i øjeblikket ligger og handler i 48,86, så hvis den for evigt fortsætter op til 49,50 og aldrig kommer tilbage til 47, så vil min ordre aldrig blive afgivet, men hvis den gør, som den plejer, og opfører sig ret volatilt, altså går op og ned og op og ned, så når den kommer ned og rammer kurs 47, så vil min købsordre blive eksekveret. Vi havde et stop loss og et take profit, altså et limit salg, og den kan vi altid sætte ned til 45 eller 44 eller op til 50 eller 52. Hvis jeg nu siger, olien den tror jeg ikke på mere, jeg vil faktisk gerne annullere min ordre, kan jeg altid gå ud her og annullere min ordre. Vil jeg gerne slette den? Det vil jeg. Den er slettet, og den forsvinder fra vores ordrevindue og vil aldrig figurere i vores positioner. Når man handler nogle af de instrumenter, så er det jo ikke altid, at oversigtsvinduet er nok. Så derfor så vil jeg bruge et par minutter på at forklare, hvad vores grafmodul kan. Hvis vi nu scroller lidt op og lidt ned her, så kan vi trykke grafer. Som sagt, så bliver det connectet med, hvad der ligger over til venstre. Så først havde vi connectet med vores olie, men hvis jeg nu klikker Apple, så vil den komme frem.
Man kan bruge sin scrollbar til at scrolle ind og scrolle ud, så hvis man på musen scroller op og ned på siden, så vil den altså bruges til at scrolle ind og ud. Og tilsvarende kan du trække herude, trække op og ned. På y-aksen har vi tiden, og på x-aksen her har vi så vores tid her, så har vi prisen herude. Så hvis vi gerne vil se på Apple, så kan vi få den frem her og se, at det bevæger vi fra den 21. november tilbage fra til den 15. november, fordi vi har den på en 5-minutters graf. Den kunne vi også have sat til en periode på en dag. Så hver af de her små candlesticks, alle de her små lysestager, vil repræsentere en dag. Så det her var den 21. Så var der weekend, så det er den 18., den 17., den 16. osv. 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 Hvis vi gerne vil danne os et overblik over, hvordan Apple har klaret sig de sidste mange år, kan vi vælge at tage en måned herop, klikke herud og se, at så er vi 2016, 15, 14, helt tilbage til 1990, skal vi se, hvordan den ligger herude. Vi kan se, at der har været en forholdsvis vild rejse, jeg har været med på. Hvis vi gerne vil tilbage, hvor vi startede, klikker vi blot herop på den lille modul her, og så kommer vi tilbage til det, vi så til at starte med, 2010, og hvis vi så vælger den på en timesgraf, så får vi, hvis vi scroller tilbage og tilbage, klikker op, kommer tilbage, hvor vi startede. Som jeg sagde, så er de her candlesticks, eller de her lysestager, måske lidt avanceret, og man kan også vælge at tage linjen, som er meget lige til, eller hvis man måske har vendet sig til at bruge søjlerne, eller søjle UHLC, så kan man også vælge dem. Jeg er mest bekendt med candlesticksene, så dem holder vi os til i aften. Hvis vi nu har lyst til at handle via grafmodulet, så kan man kun sætte limitordre herinde. Så hvis jeg klikker handel, og hvis jeg klikker køb, så vil den automatisk placere en limit under markedet. Så hvis jeg har lyst til at købe Apple en procent under markedet, så kan I se her, det er så 0,99% under, så vil jeg kunne købe, eller jeg kan selv vælge at sige, at jeg vil gerne købe den til 106, og så placerer den min ordre hernede. Tilsvarende kan vi placere en købsordre over markedet ved at klikke handel, klikke selv, og dem så bliver placeret over. Du kan altid selv gå ind og vælge, hvor mange styks, og til hvilken kurs, eller altid trække den op og ned, hvis du har lyst til det. Op og ned. Der er sikkert mange af jer, der gerne vil vide, hvordan man bruger de tekniske analyseværktøjer. Og herinde har vi to måder at gøre det på. Vi har det, vi kalder for kommentarerne, som er at sætte support and resistance levels, det er at sætte trendlinjer, det er at skrive en lille kommentar. Og herover så har vi det, vi kalder for vores indikatorer, som kunne være at sætte et RSI eller en MACD eller lignende. Jeg vil prøve at placere nogle af de mest basale og vise, hvordan man kan redigere dem, og så bagefter så vil jeg tegne lidt i grafen. Så jeg tilføjer indikatorer, går lidt ned her. Hvad har vi? Vi har en MACD, en Moving Average Convergence and Divergence. Den er der mange, der bruger, så jeg klikker på den. Så siger vi, at den lange periode skal være 26, den korte periode skal være 9. Kan være 12, og vores udløbsperiode skal være 9. Det er sådan en standardsætning, men hvis man nu arbejder ud for andre indikatorer, kan man måske sætte den henholdsvis op og ned. Jeg klikker OK, og kan nu se, at nede i bunden, der ligger min MACD, der ligger min Moving Average, Convergence, Divergence, altså, og man kan se, at der er noget Golden Cross og noget Death Cross, og det kan jeg køre lidt op og ned, afhængig af, hvor meget jeg vil kigge på det. Derefter kunne jeg tilføje RSI, som der også mange kigger på, så jeg scroller lidt ned, finder under RSI, at den relative styrkeindeks ligger her. Jeg klikker. Den vælger den høje værdi til 70, den lave værdi til 30 og vores middelværdi til 50. Den kunne man også godt ændre på, men vi vælger at gå med, hvad systemet har valgt som prædefineret. Vi klikker OK og kan se her i øjeblikket, at den ligger lige op omkring de 70, og vi skal helt tilbage til 14. november, før vi kommer ned i de 30. Det var et eksempel på at lægge to forskellige analyser under grafen, men vi kunne også godt vælge at lægge nogle på grafen. Så vi kunne for eksempel tage nogle Bollinger Bands. Den vælger igen en standard periode af 20 og standardovervielse på 2. Jeg klikker godkend, og her kan vi så se, at vi har lagt Bollinger Bands ind. Vi kunne scrolle lidt ud i grafen her, og så kan vi se, hvordan den har klaret sig. Hvis vi nu gerne vil lave en teknisk analyse på baggrund af nogle af de her forskellige kommentarer, så kan vi sige, at vi gerne vil se en trendlinje, og hvordan den ligger og performer, er ved at for eksempel tegne en linje heropfra til nu. Så ser vi det på den lidt kortere bane her den sidste måneds tid, men vi kunne også vælge at se, hvordan har den klaret sig den lidt længere bane, og der er det måske relevant at sige, at vi tager den på en dagsgraf igen. Vi scroller lidt ud, lidt mere ud, og ser, hvordan har den klaret sig. Vi kan tage den samme analyse her og slette den. Vi kan tage en ny analyse i trendlinje og se, at op fra toppen og herned, der tegner der sig et nogenlunde klart billede af, at vi er i en nedadgående trend, men ret volatil og måske ikke det mest optimale eksempel.
Hvis vi synes, at Bollinger Bands ligger og forstyrrer synet en smule, så kan vi gå op og fjerne det ved at klikke eller redigere, så vi kunne sige, at vi gerne vil have, at perioden skulle være lidt højere eller lidt lavere, eller vi vil bare gerne fjerne den. Vi fjerner, og vi kommer tilbage til vores candlestick. Hvis vi nu gerne vil tilføje en lille kommentar til os selv, kan vi gå ned og sige, at vi gerne vil lægge en tekst ind, og vi kunne for eksempel gå ind og sige, at her ligger der et lille hul i grafen, eller herover ligger der et endnu større hul, så der kunne vi for eksempel skrive en kommentar, der hedder gap. Så er der jo så skrevet, at der er et gap i grafen. Det er jo sådan en typisk indikator, at den skal lukkes. Og vi kan faktisk også godt se, at den bliver lukket her senere. Der var et gap, som så faktisk bliver lukket her omkring. Det kan godt være, at den skal lidt længere ned for for alvor at lukke gapet. Tilsvarende kunne vi gå ind og sige, at vi godt kunne tænke os at bruge nogle Fibonacci-tal, hvis man bruger dem. Vi kan gå ind og placere en vandret linje til at se, om der er noget, om der måske er noget support eller noget resistance. Så hvis vi sætter en vandret linje her ned i bunden, så kunne vi lægge den ned på en bund, og vi kunne tilsvarende lægge en vandret linje oppe i toppen. Og så vil der være et spænd, vi ligger og handler i. Nu er spændet forholdsvis stort, fordi vi sætter på en dagsgraf, men det kunne tilsvarende være på en 5-minutters graf. Herinde kan I se, at der ligger en masse forskellige, forskellige indikatorer og forskellige kommentarer, man kan tilføje, lidt afhængig af, hvad man har lyst. Man kunne også sige, at vi tager en parallel linje, den tager vi herfra, og den tager vi herned til, og så lægger vi en parallel linje ned, hvis vi gerne vil indikere, at der var en nedadgående trend. Nu har jeg forvirret billedet ret meget, så det er ikke sværere end bare at klikke på den analyse, man har valgt, og slette den, klikke igen og slette den, klikke og slette, og så videre og så videre. Hvis vi gerne vil have fjernet det her, sletter vi det også bare. Nu har vi taget en teknisk analyse på Apple, og jeg ved, at der er mange af jer, der måske sidder derude og handler indeks. Så hvis man går op i toppen og skriver DAX, det tyske aktieindeks, så vil man få mulighed for at kigge på det fra enten som en future eller som en CFD. CFD er det mest anvendte, og vi klikker den frem og får nu DAX'en frem på en dagschart. Mange af jer kigger måske på det på en relativt kortsigtet graf, så vi siger, at vi tager 30 minutter, altså hver af de her lysestager repræsenterer 30 minutters op- eller nedtur. Ned, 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 op og så fremdeles. Vi går lidt ud og kan se her, at der kunne man for eksempel have tilføjet en gap-kommentar, eller her kunne vi have tilføjet en gap-kommentar, eller at vi kunne have tilføjet to parallelle linjer og fundet ud af, at vi faktisk bevæger os lidt i et lille parallelt univers her. Der kan I se, der kommer den op, kommer den ned, ned, op og rammer næsten igen, ned igen, rammer samme støttelinje igen. Og sådan her kan man blive ved med at sidde og lave tekniske analyser på, hvordan man præcis mener, at DAX'en skal ramme. Her kunne man måske sige, at næste gang, vi kan udvide den lidt her, vi kan sige, at næste gang, at DAX'en kommer op og tester det her niveau i 10.806, så enten så vil den støde på igen og skulle bounce tilbage til vores bundniveau, eller så skal vi måske opad og begynder så en ny bullish trend her, hvor vi måske skal op i nye højder. Det er en meget simpel måde at gøre det på, og de kan altid tilføjes herfra eller fjernes igen. Hvis vi nu synes, det kunne være sjovt at se, hvordan har DAX-indekset klaret sig i forhold til det amerikanske US 500, de 500 største aktier over i USA, også kendt som Standard & Poor's S&P 500, så kan vi klikke. Og nu har vi de to indeks liggende, US 500, S&P 500 liggende med blå, og Germany 30, altså DAX, det tyske indeks, liggende som grøn og rød. Her vi kunne se, at de korrelerer sådan nogenlunde. Man kan godt se, at her der går den nedad, og det gør de også. Og man kan se, at der er taget højde for nogle weekender og noget lukketid ind imellem her. Men ellers så korrelerer de sådan nogenlunde. Det giver meget god mening, at der er en opadgående trend her, og det er der tilsvarende der. Det kunne også være, at man havde lyst til at lave et pair trade, hvor du havde to banker, du fulgte. Det kunne være, når det er Danske Bank. Og så vil du måske kunne spotte, at der er en mulighed for at gå short i den ene eller lang i den anden. Forskellige strategier kan bruges ud for de her forskellige muligheder for at lægge to grafer op imod hinanden. Hvis jeg nu gerne vil fjerne US 500 igen, eller ændre farven, så kan vi skrive fjern. Og så er vi tilbage til DAX'en, hvor vi startede. Herindefra så tror jeg, at vi er færdige. I skal huske, at man kan frigøre grafvinduet, hvis man havde flere forskellige, hvis man havde flere forskellige skærme, så kan man frigøre det og sætte det over til venstre. Vi går tilbage til oversigten og vil nu prøve at handle et valutakryds. Vi har gennemgået CFD-handel på aktier, vi har gennemgået normale aktier, vi har været lidt ind under indeks, men der findes jo også valuta. Som de fleste nok ved, så handles valutakryds altid over for hinanden. Der skilles i store termer mellem det, der hedder majors, de større, det, der hedder minors, de lidt mindre, og det, der hedder exotics, de lidt mere eksotiske par. I aften vil vi kigge på majors. Majors er euro, det er dollar, det er pund, det er yen, og det er nogle af de største aktiekryds, der handles i hele verden. Nu vælger jeg godt at tage euro, dollar, som er det mest handlede. Hvis jeg klikker her, så kan man se, hvordan det har klaret sig den sidste uge. Men vi kunne også gå over til venstre og se nogle observationslister over, hvad for nogle valutaer, der er handlet. Så vi klikker valuta. Vi klikker valuta i USA.
Og her kan vi så se, at der ligger euro dollar, der ligger pund over for dollar, der ligger dollar over for yen osv. osv. Så hvis jeg nu klikkede på pundet over for dollaren, det der sidder cable, så vil vi få den frem her. Igen vil det være relevant at lave den tekniske analyse herinde, da der ikke er meget teknisk analyse at hente i vores oversigtsmodul. Når jeg klikker herinde, klikker på vores linkmodul, der vil vi få euro dollar frem. Til de af jer, der ikke er helt bekendt med terminologien bag valutakryds, så går vi lang i det ene kryds og kort i det andet kryds. Det vil altså sige, at vi tror på, at pundet skal stige, eller dollaren skal falde, hvis vi køber, og vice versa. Det vil sige, at vi tror, at pundet skal falde, og dollaren skal stige, hvis vi sælger. Lad os vise, hvordan vi gør. Hvis vi går op i hjørnet og klikker handel, så kommer der mulighed for hurtig handel, som kunne være relevant i forhold til daytrading. Der er det et enkelt klik, og så har man købt. Men vi kan også vælge at klikke på limit eller marked. Hvis vi tager limit og ud fra en teknisk analyse, så ser vi, at vi godt kunne tænke os at købe i kurs 1,24600 i stedet for 660. Så kan vi vælge at gå ind og sætte prisen lidt under markedet. Her vælger vi så altid at købe den første del af krydset, altså 100.000 pund. Hvis der havde stået euro dollar herop, havde der stået euro osv. osv. Vi husker igen at sætte vores take profit og vores stop loss, altså vi tager noget gevinst og tager vores tab, og så går vi ind og køber. Når jeg går ind og køber nu, så tror jeg på, at pundet stiger, og tilsvarende at dollaren falder. Hvis jeg går ind og sælger, så tror jeg på, at pundet falder, og dollaren stiger. Man skal altid være opmærksom på den her lille specifikation, fordi det vil altid være, at den ene stiger, og den anden falder. Det vil sige, hvis der principielt var lige gode nyheder på både købssiden, altså på pundsiden og på salgssiden, dollarsiden, så vil det principielt ligge i 0, det her kryds. Fordi så vil der være lige mange købs- og salgsordre, der vil gå ud i 0. Herover til højre har man mulighed for at købe forwards og mulighed for at købe optioner. Det er en anden mulighed, som vi tilbyder, som vi ikke vil gennemgå i aften, men det er et enkelt klik væk, så handler vi forwards på pund mod dollar, og ved et enkelt klik her kommer vi over på en valutaoption, men vi går tilbage til FX Spot, som det hedder. Vi køber den altså direkte. Når man handler de her forskellige DVA-produkter, så skal man igen, som vi forklarede til at starte med, være lidt opmærksom på den her risiko. De forskellige produkter har forskellige margin. Det vil sige, at de kan give os forskellige måder. Hvis vi går op under konto og tænker, hvor meget kan vi egentlig give Vestas, hvor meget kan vi egentlig give Novo, hvor meget kan vi egentlig give euro-dollar, så går vi ind under Instrument Search og skriver for eksempel Novo Nordisk. Jeg skriver Novo AS som CFD. Man skal huske på, at aktien den kunne ikke give os, men det kunne CFD'en. Vi klikker. Så vil der hernede stå, at der er et margin-krav på 10%. Og det var altså det her depositum, eller den her sikkerhedsstillelse, du skulle lægge. Så hvis du kommer og gerne vil købe, hvis man har sat 10.000 kroner på sin konto, så kan man faktisk for 1.000 kroner, altså for en tiendedel eller 10%, købe for 10.000, så man stiller 10% til sikkerhed for den samlede eksponering. Altså man stiller 10% til sikkerhed for at købe det, man har lyst til at købe for. Så hvis jeg har lyst til at købe for 10.000 kroner, så behøver jeg kun stille 1.000 kroner eller 10% til sikkerhed. Afhængig af, hvor likvid instrumentet er, altså hvor meget det bliver handlet, hvor meget det bliver omsat, så bliver den her mindre og mindre. Det vil sige, hvis vi går ind og kigger på euro-dollar, vil der stå ned mod 1%, og hvis vi går ind og kigger på Bang & Olufsen eller et mindre likvidt instrument, vil der stå op til 50 eller 75%. Det vil altså sige, jo mere det er omsat, jo mere det er handlet, jo mindre bliver den her margin. Vi går ind på handelsbetingelser og går ind og kigger på noget af det, vi kiggede før. EUR, USD, euro mod dollar. Vi kigger på valutakrydset, FX, Foreign Exchange, det er altså et valutapar. Vi klikker. Her kan vi se, at hvis jeg har en exposure, altså hvis jeg har en eksponering, altså hvis jeg har lyst til at købe for mindre end 3 millioner US dollars, så skal jeg kun stille 1% til sikkerhed. Hvis jeg har lyst til at købe for 1 million kroner euro mod dollar, så skal jeg kun stille 1% af det. Så det er ret relevant i forhold til, at man så kan give det her 100 gange, men tilsvarende skal man også være opmærksom på den risiko, der er forbundet med det. Det vil altså sige, at hvis jeg nu har 1 million kroner på min konto, kan købe for 100 millioner, fordi jeg altså kan give 100 gange, så skal det jo ikke falde en mere fra 100 millioner til 99 millioner kroner, før jeg er i 0. Eller hvis jeg sætter 1000 kroner ind på min konto og handler for 100.000, så i det sekund, vi er nede på 99.000, så har jeg jo altså tabt mere, end jeg har sat ind, eller tabt, hvad jeg har sat ind, og et tab derudover, det bliver jo altså så et negativt tab, kan man sige, i forhold til det bliver altså noget, man skylder banken. Så jo mere den kan give os, altså jo lavere markedsatsen er, jo mere risikabel er det selvfølgelig også.
Men på den anden side er det også ud fra tanken om, at det her, det er mere usandsynligt, at et valutakryds falder meget, end for eksempel Bang & Olufsen eller Novo, som vi havde før. Når vi går ind her og kigger på, nu havde vi pundet frem, hvis vi gik op igen og tog euro mod dollar, vi vælger den, så vil vi kunne se heroppe under en markedsordre, der var de fire at vælge mellem, vi vælger markedet. Vi siger 100.000 euro, det var den første her, euro, 100.000 af dem. Hvis vi har lyst til at købe det, så skal vi kun stille 7.510 kroner til rådighed, altså til depositum, hvilket jo er 1% af 100.000 euro, som jo står i ca. 7,5, så det passer fint, at jeg skal lægge 1% til rådighed for at blive eksponeret 100.000 euro. Vi ved så, at når jeg har tabt mere end 7.500 kroner på min investering, så er jeg jo i 0. Så det skal man være opmærksom på. Vi klikker lidt herop. Vi går op i toppen og kunne nu godt tænke os at handle et andet instrument. Hvis man for eksempel kunne tænke sig at handle et indeks, som vi forklarede før, og vi gerne ville handle DAX eller S&P 500, så viser vi også, hvordan det fungerer i forhold til den her margin, så man får det 100% ind under huden. Hvis vi får US 500 frem, vi ser, at det er US 500.i. I står for indeks, det handles i amerikanske dollars. Hvis vi først og fremmest gerne vil følge det tæt, men vi ikke kan kigge på vores computer 24 timer i døgnet, så kan vi tilføje en kursalarm. Vi kan se, at det i øjeblikket handler til 2.195, men hvis vi sagde, at vi godt kunne tænke os at få en besked, når det kommer ned og handler i 2.150, mindre eller er lige med 2.150, og det vil vi gerne have ind til den 21. december, så skriver vi, nu har S og P 500 i 2.150. Klikker vi anvend, så vil vi over til højre, over til venstre under vores alarmer, se at der ligger en lille meddelelse til os, at når den, som i øjeblikket handler i 2.195,56, kommer ned og handler i alimet eller mindre end 2.150, så får vi en lille besked. Og beskeden vil så poppe op på vores smartphone eller hvad vi har tilknyttet, S&P 500 i 2.150, og det kan jo så være, at vi vil ind og købe der. Nu har jeg gået ind på euro-dollar og sagt, at når den kommer ned i 1,05 eller mindre, som er en afstand til 0,010 fra markedet, så vil jeg få en lille besked. Den vælger vi så at slette, fordi det vil vi ikke være på mere, og den her vælger vi så at redigere til 2.160, hvis vi har lyst til det. Så gør det meget simpelt. Anvend, og vi går tilbage. Hvis vi gik op og gerne vil handle US 500 eller S&P 500, så klikker vi her. Vi går ned under markedet. Vi går ned og vælger, hvor mange vi har lyst til at købe. Hvis jeg går ned og køber 100 indeks, så går jeg ned og køber 100 gange 2.196 US dollars, altså 219.000 US dollars, køber jeg fra i markedet. Men den her sikkerhedsstillelse, altså det her depositum, jeg skal lægge for at købe for over 1,5 million kroner, det er faktisk kun 31.000 kroner. Så det er altså den her gearing og den her marken, man skal være opmærksom på, at man får mulighed for at låne penge af banken. Og hvis jeg gerne vil ud og låne 219.000 dollars, koster det mig så 21 dollar om dagen i rentegebyr. Så lad os bare antage, at man har lyst til at købe en enkelt, det er sådan meget håndgribeligt, så vil det være et enkelt indeks til 2.196. Jeg skal kun stille 312 kroner til rådighed, og det kommer til at koste mig den nette sum af 20 cent. Vi går ind og trykker køb, og bekræfter, at vi har lyst til at købe en dagsordre, altså den skal løbe med det samme til nominel værdi. Og så lige inden jeg trykker bekræft, så går det op for mig, det vil jeg faktisk hellere shorte, fordi jeg tror, at vi skal nedad. Så vi annullerer og trykker short. Selv short, bekræfter, og så er det gjort med det samme. Jeg har solgt et styks US 500, altså S&P 500 indeks som CFD, med hvad lørdag i dag. OK, og så ligger den hernede. US 500, jeg er kort, et enkelt styk. Det er den eksponering, jeg har, altså den samlede værdi i markedet. Og så kan vi bagefter, som vi viste før, gå ind og trykke en stop loss på, så når vi har tabt, og en take profit, når vi har betalt. Det er også vigtigt at huske, at der er en rente forbundet med det her. Så hvis man har brug for, og hvis man har lyst til at købe et helt år, hvis man har lyst til at holde den her position åben et helt år, så betaler man 3,5% for at holde den åben. Men når du har det åben intradag, det vil sige, hvis du åbner et sted efter kl. 9 om morgenen og lukker før kl. 5 om eftermiddagen, altså det, man vil kalde for daytrading, så er der ikke nogen rente forbundet. Så er det altså faktisk gratis at låne de her penge. Så det eneste, du betaler, det er spreadet, som er det gebyr forskellen på købs- og salgsprisen. Så hvis vi går tilbage til vores observationsliste, og vi går ned og kigger på nogle af de forskellige muligheder, vi har, så kan man jo også lade sig lidt inspirere af, hvad vi har hernede.
Vi har været inde og kigge på nogle CFD'er efter region. Det vil være aktie-CFD'erne. Vi har været nede og kigge på valuta. Vi har været nede og kigge på de forskellige indeks. Vi kiggede på US 500, og vi kiggede på DAX'en. Vi har gået ned til aktierne, og vi kan også gå ned og kigge på råvarer. Heroppe kan vi se de mest handlede CFD-råvarer, som på engelsk hedder commodities. Heroppe vil vi så kunne se, at der er UK crude, som er olien. Der er gasoline, der er heating oil, der er guld, der er hvede, der er sølv osv. osv. Der er rigtig mange, der kigger på guld i øjeblikket. Så hvis vi går op og klikker guld, så vil den forhåbentlig connecte med vores graf over til højre. Vi kan enten handle direkte herfra ved at klikke, eller vi kan gå op i vores højre hjørne, som vi er blevet vant til, og klikke handel. Hvis vi nu har lyst til igen at tilføje en alarm, så kan vi gøre det, og det vil blive tilføjet over ved vores alarmer. Og vi kan tilsvarende gå op og handle og sige, at vi gerne vil tage en markedsordre igen. Og her så, hvor det før var barrels, altså tønder på olie, er det nu i ounce. Hvis vi klikker 1 ounce, eller 1 ounce, så vil det være en nominel værdi på 1200. Hvis vi klikker 10, så vil det altså være 12.000 US dollars, altså omkring lidt under 100.000 kroner. Og til sikkerhed skal vi stille de her 3.464 danske kroner. Hvad kan vi se? Vi kan se, at den udløber den 27. januar, og det var det, jeg forklarede før. Så vi ikke kommer med 10 ounce af skuld, så vælger vi at lukke positionen den dag. Klokken 16. Hvis vi går videre op under nyheder og analyse, så vil vi have mulighed for at gå ind og se fire ting heroppe. Det første er det, vi kalder for vores aktieoverblik. Her kan vi se Dow Jones, vi kan se Nasdaq, vi kan se Russell, S&P 500. Så vi kan se, at den har udviklet sig sådan her i dag. Nasdaq er op 0,78, og hvis jeg klikker på den, så vil de top gainers, altså dem, der er steget mest i Nasdaq, vises her. Ericsson Incorporated op 37%, hvorimod Globus er ned 19%. Vi kunne også gå hen og sige, jamen DAX'en, hvordan klarer den sig egentlig i dag? Jamen, vi har her en, der er steget 10%, og en, der er faldet 70%. Så det giver et meget godt overblik af, hvordan de klarer sig de forskellige indeks rundt omkring i verden. Herover har vi nyhedskanalerne, og som jeg sagde, hvis du gik op under din konto og abonnerede på de forskellige nyheder, så vil du få mulighed for at få hele nyhedsflådet leveret herover til højre. Og hernede i bunden har vi en lille oversigtskalender, men vi har også en mere detaljeret kalender herop, som vi kommer ind på bagefter. Under nyheder, så vil de nyhedsleverandører, vi har abonneret på, komme frem her. Nu er vi i demo-universet og har derfor kun adgang til NewsEdge, Corporate og Macro, men det er ikke desto mindre forholdsvis fint, hvad man får. Vi kan se, at der er en masse nyheder. Alle de her nyheder er, hvad der er blevet leveret i dag fra kl. 13.29 op her til kl. 19.06. Det vil give et meget godt overblik, som jeg igen slipper for at skulle hoppe videre på børsen og Bloomberg og andre leverandører. Og hvis jeg havde abonneret på en masse, så ville der komme alle de forskellige nyhedsleverandører frem. Under meninger, så vil vi direkte connecte til vores tradingfloor.com, som sagt er vores eget site, hvor man kan gå ind her og se, at der er en lille volatilitetsupdate. Der har vi så valgt at skrive en lille update om, hvordan volatiliteten har været i dag. Det var i dag, og der var også lidt i går, og ellers er vi tilbage i sidste uge, hvor man kunne gå ind og se forskellige nyheder og forskellige videoer, der er lavet af vores eksperter. Her er det vores ekspert Ole Hansen, der ofte sidder og snakker råvarer, der så vil komme med en 3 minutters opdatering på, hvordan råvarepriserne har det i dag. Tilsvarende havde vi under kalenderen heroppe de forskellige ting, der sker i dag. I dag der kan vi se, at der har ikke været så vanvittigt mange nyheder, men i morgen der kommer der nogle schweiziske trade balance reports ud. Der vil komme noget US existing home sales, og her der vil vi altid kunne se, hvad der er sket før, hvad vi estimerer, der kommer til at ske, og hvad der rent faktisk skete. Hvis man nu er lidt i tvivl om, hvad det egentlig US existing home sales er, vi kunne klikke på detaljer og komme ind til vores tradingfloor.com, som er vores eksterne site, hvor man kunne fortælle lidt om, hvad det her specifikke kalendernyhed den handler om. Herinde kan man som sagt gå ind og læse lidt mere om, hvad vores eksperter mener, og gå ind og nævne nogle af de forskellige købsmuligheder, der er i markedet eller salgsmuligheder. Hvis vi går tilbage til handelsoverblikket, nu har vi været inde og vise, hvad vores nyheder og analyseoverblik kan, så vil vi kunne gå ind og tage nogle specifikke eksempler på, hvad man rent faktisk kan tabe. Der er mange folk, der tror, at det her stop loss er et garanteret stop loss, men det eksisterer desværre ikke. Så det vil sige, at hvis vi har været inde og købe en aktie, der handler til, vi har købt Novo Nordisk, der handler til kurs 229, eller hvad det bliver til, vi har sat et stop loss til kurs 220, men Novo Nordisk kommer ud i aften og siger, jamen vi tror, at insulin giver cancer, eller vi tror en eller anden fuldstændig forfærdelig nyhed, og Novo Nordisk i morgen åbner op til kurs 150, så er vi ikke garanteret at blive stoppet ud til kurs 220, som vi satte vores stop loss på, fordi der ikke er nogen købere i markedet.
Markedet vil jo lave det, der hedder et gap. Det vil sige, at der er et hul i markedet fra kurs 229 til kurs 250. Og den bedste kurs, der så er i markedet, som forhåbentlig bliver 150, det kan også være det en lille smule over, det er så den pris, vi kan give folk. Men der er aldrig noget, der hedder et garanteret stop loss. Så det skal man være opmærksom på, når man bruger det her. Det er systemet, der automatisk går ind og finder den bedste pris, der er i markedet. Og den finder også den bedste pris, der er i markedet. Men hvis der ikke er nogen pris i markedet, så er man altså ikke garanteret. En anden ting, der er fint at bide mærke i, det er, at der er nogle af de her ting, der er gratis af realtid. Mange indeks og mange råvarer er gratis realtid. Så her der kan I se, ved et lille lyn og kurser i realtid, indikerer det, at guld lige nu ligger og handler til 1214,64, og det er den aktuelle pris, der ligger i markedet. Der er ikke nogen forsinkelse, men man skal ikke tage højde for noget. Igen, hvis man havde abonneret på live-kurser på aktier, så ville der også stå kurser i realtid, eller så ville det som udgangspunkt være 15 minutter forsinket. Så vi kigger videre herinde. Hvis vi går ned i bunden, så ligger der en bar, som er ret relevant for daytrader og for folk, der anvender gearing. Hvis vi tager den fra højre, er der den her marginbar. Som I kunne se, så skulle man stille 10% til sikkerhed i marken for at handle Novo Nordisk. Det vil sige, hvis vi havde 100.000 kroner på kontoen, og vi stiller 10% til sikkerhed, så vil vi have eksponeret os, så skulle vi kun lægge 10% til rådighed. Alt afhængig af, hvor meget vi vælger at eksponere os, vil vores marginbar stige op til 100%. Hvis den her kommer op over 100%, så er du i det, vi kalder for farezonen, og så har vi ret til at stoppe derud. Så vi anbefaler aldrig, at man kommer op i de høje niveauer. Det vil typisk være, når man kommer op på den anden side 50%, man skal begynde at være lidt opmærksom, fordi hvis positionen går imod en, det vil sige, at man taber flere og flere penge, vil den her bevæge sig så hurtigt, så tæt på 100 som muligt. Hernede er der et lille i. Nu kan I se, at vi har en trial, altså en demokonto, der er i danske kroner, men under det lille i, så kan vi få et meget hurtigt overblik over, hvad er det, vi har. Jamen, vi kan se, at vi har 100.000 kroner i demo, penge ganske vist på vores konto, og vores ikke bogførte transaktioner er 78.000 danske kroner, som altså er de forskellige positioner, vi lægger lang og kort i hernede. Vi har stadig 21.381 kroner til rådighed i kontanter, så vi enten kan købe aktier eller CFD'er eller andre instrumenter for. Og vi kan se på den her margen, hvad det er, der er tilgængeligt. Det her, der er 70.000 kroner tilgængeligt i margen, altså i gearede produkter, og vi har brugt 11,98% af, hvad vi samlet må. Hernede under ordet eksponering, der er det, hvor meget vi er eksponeret i markedet, altså hvor meget vi har købt for. Så på trods af, at der er åbnet kontoen, og der står 100.000 kroner og 0 positioner, så har jeg nu 4 positioner og har købt for 107.000 kroner. Altså, jeg har et eller andet sted lånt 7.000 kroner mere, end jeg kom med til at starte. Så vi går ned her og klikker. Man kan altid gå ned i hjørnet og danne sig et overblik over præcis for, hvor meget det er, man har. Heroppe under meddelelser vil man altid gå op og se, at vi har afgivet nogle ordre, vi har annulleret nogle ordre, eller vi har fået en handelsbekræftelse på, at der er en ordre, der er gennemført. Heroppe under indstillinger, som vi viste først, så vil man altid kunne gå ind og søge hjælp, så man kunne se en guide af, hvordan platformen fungerer, eller gå ind under kontaktoplysninger, og på live-konti, der vil du kunne få adgang til en direkte support ind til os. Vi går tilbage her og kigger ind under grafmodulet igen, fordi vi vil gerne ind og placere en handel mere, så vi får lidt mere føling med, hvordan vi placerer en handel i noget, der er åbent. Vi går ind og kigger på US 500 og klikker vis mere. Her får vi set, at der er en masse forskellige muligheder. Der er både indekset, men der vil også være mulighed for at handle future eller en masse andre ETF'er, der ligger og har noget at gøre med US 500. Vi vælger igen at tage CFD-indekset, som er det mest populære, og kan nu gå ind og handle og placere en limitordre på salg lidt over markedet. Vi går ind og vælger at placere det ca. 0,3% over markedet. Vi vælger at købe en enkelt styk og klikker OK. Hvad har vi i gang i? Vi er i gang i en salgsordre. Det er en limitordre i 2201, altså ca. 5-6 dollar over det nuværende marked. Vi lader den løbe ind til at annullere og bekræfter. Herop har vi nu afgivet en ordre om at sælge en US 500, altså en CFD på det amerikanske indeks. Og når den kommer op og rammer 2001, hvad det var, vi fik sagt, 2201, så vil den sælge, og vi vil altså have en kort position, altså en position, hvor vi tjener penge, når markedet falder. Hvis vi har lyst til at se US 500 på en graf, men også godt kunne tænke os at se, jamen, hvordan ligger Nasdaq, kan vi gå op i højre hjørne og trykke tilføj, skråstreg, fjern grafer. Her vil vi kopiere. Det kan vi gøre helt op til 4 gange, og vi trykker afslut. Til venstre har vi US 500, den har vi nu her igen, men der siger vi, at vi gerne vil have Nasdaq ind, så vi går op og skriver Nasdaq
for det forhåbentlig frem. Det er den, der hedder US Tech 100, bedre kendt som Nasdaq. Hernede kunne vi godt tænke os at få DAX'en frem, som kaldes Germany 30, og herover kunne vi godt tænke os at få vores hjemmevante C20 frem, som vi kalder for Denmark 20. Vi tager det kappet frem i denne omgang. Her kan vi så se, hvordan de ligger og performer i forhold til hinanden. Vi kunne også være sjovt at sige, jamen, hvordan har Danmark klaret sig på en månedsgraf, så vi zoomer lidt ud og ser. Hernede kan vi se, hvordan Danmark har klaret sig siden det kappede indeks blev launchet tilbage i start 2013. Herover kunne vi godt se på en 1-minutsgraf. Herop kunne vi godt tænke os at se på en timesgraf, og herop kunne vi godt tænke os at se på en 10-minutsgraf. Det er for at vise, at du kan altså operere fuldstændig uafhængigt af hinanden, og sidde og tilføje en købsordre herinde, så får du den frem i fuldskærm, og vi kan gå ned og lukke, og så kan vi gendanne og komme tilbage. Så det er forholdsvis simpelt at navigere rundt i de forskellige, og her kommer vi så tilbage ved at klikke på den lille til de fire, vi havde, og ved at klikke fuldskærm giver det lidt bedre mening. Vi kan samtidig stadig godt tilføje instrumentet ved siden af, så hvis vi heroppe havde Nasdaq, og vi godt kunne tænke os at få Dow Jones frem, som hedder US 30 Wall Street, så kan vi lave en sammenligning af de to, som I kan se korrelerer forholdsvis meget. Altså de handler nogenlunde sammenlignet, når den falder, så falder den også, og når den stiger, så stiger den også. Vi kan altid fjerne vores analyser ved at lave et lille klik, så sletter vi panelet. Vi kan slette panelet. Og hernede i bunden, hvis vi gerne vil udvide lidt og se præcis, så kan vi trække lidt på grafen og se, hvornår den præcis lavede det her death cross. Eller vi kan se, hvad den præcis ligger og handler til ved at køre op og ned. Det er meget følsomt her. Kan vi se, at vi ligger lige omkring de 30 i vores RSI-kanal. Den kan vi så slette bagefter. Vi går op og trykker gendan og kommer tilbage til vores udgangspunkt her. Den kunne vi altid fjerne. Hvis man synes, det er interessant med optioner, så kan man gå herind og få en optionskæde. Og der vil vi altid gå ind og tage en aktieoption ved for eksempel at skrive Apple, og så vil optionen komme frem. Og herindefra der vil vi have en stor mulighed for at handle de forskellige optioner. Går tilbage til vores oversigt og ser tidsintervallet, ser vi her grøn, går ind og har mulighed for at gå tilbage på vores trading floor, hvor jeg lige vil bruge et enkelt minut på at se nogle af de muligheder, der er. Så hvis vi går ind på tradingfloor.com, så vil den gå ind direkte på guld, som var det instrument, jeg havde oppe. Hvis vi logger ind, så logger den direkte ind med vores Saxo-account. Vi kan også bare oprette et ID, og jeg logger ind. Her får vi ganske gratis, om man er demokunde eller rigtig konto, kunde, mulighed for at gå ind og læse tusindvis af er der oplæg. Så man kan gå ind og sige, jeg vil gerne vide lidt om makro, jeg vil gerne vide lidt om valuta, eller aktier, eller optioner, eller jeg kunne faktisk godt tænke mig at vide noget om euro-dollar, fordi den har vi kigget lidt på i dag. Så når jeg går ind og klikker på euro-dollar, så for uden at få grafen frem, så kan jeg gå ind og se, at der for 7 timer siden var nogle af vores Saxo-strateger, der sad og skrev et oplæg, og at vi har lagt en video op lidt tidligere i dag, hvor der er en teknisk analyse, der bliver lavet på euro-dollar. Hvis vi synes, det kunne være interessant at vide lidt mere om for eksempel, hvordan man bruger de forskellige instrumenter, altså hvordan laver man en åben ordre osv., så kan vi gå ind og se nogle forskellige videoer og se nogle forskellige guides i, hvordan man bruger det. Heroppe, der har vi også mulighed for de forskellige videoer, vi tilbyder igennem Saxo Bank. Her kan vi se Ole Hansen, han snakker, som jeg viste tidligere på Trading Floor. Og hvis vi synes, det er kun interessant at følge Forex, altså valuta eller Forex, kan du se her, at det var den video, og der har været noget tidligere om Italien og hvordan krisen er dernede. Her har vi haft John Hardy, der er vores teknisk analytiske ekspert på valuta, inden at fortælle lidt om vores dollar rally osv. osv. Man kan også selv deltage i diskussionerne herinde, så hvis man nu synes, det var spændende at følge US Election, så havde vi mange kampagner, eller vi havde en stor dækning af det herinde fra før. Så Ole Hansen, han var inde og skrive lidt om, hvordan råvarerne ville blive påvirket. Og hvis jeg så godt kunne tænke mig at gå ind og tilføje min kommentar og sige, det synes jeg er interessant, eller tage diskussionen op med en af vores eksperter, så vil man kunne få en diskussion op at køre herinde under de forskellige artikler. Herinde under vores eksperter, der har vi vores panel. Det vi kalder Saxo Strats herinde, det er vores optionseksperter, det er vores obligationseksperter, det er vores futures eksperter. Der har vi en ekspert på hvert område, så du altid har mulighed for, her der er det Giorgio, der er vores product manager på futures and options. Så hvis du havde et specifikt spørgsmål til en future, hvordan tror vi VIX, altså volatilitetsindekset, kommer til at ændre sig. Så hvis du går ind og skriver Giorgio, hvad er din holdning til det, så vil du altid kunne få en spændende diskussion herinde. Vi går ud i oversigten her, så kan man se den finansielle kalender, man kan se nogle af de forskellige nyheder, og man vil altid have mulighed for at se nogle af de andre traders, der ligger henne. Her har vi en trader fra Singapore, der hedder Asset,
der har lavet 721% i afkast. Han kunne være ret interessant at følge, så jeg kan simpelthen gå direkte ind og følge ham og gå ned og se nogle af de forskellige, nogle af hans performance og se nogle af de forskellige ting, han har investeret i. Vi kan se, at han har fået 234% afkast i år, hvilket man må sige kan være ganske imponerende. Så ham kan jeg connecte med, og så kan man så følge ham som trader herinde. Der er også mulighed for at tage nogle uddannelses ting herinde, så hvis man ikke ved nok om CFD'er, som vi kommer til at gennemgå næste uge, men hvis man godt kunne tænke sig at tage forskud på glæderne, så kan man under Saxo Academy tage en masse forskellige kurser i CFD-handel, i valutahandel og i de forskellige produkter, vi har. Man vil kunne gå herind og tage en masse forskellige uddannelser. Vi går simpelthen tilbage til vores platform og laver en wrap-up af, hvad det er, vi har gennemgået i dag, så vi er sikre på, at man har det hele med. I kan se, at vi nu igennem den sidste times tid har haft forholdsvis lidt held med vores positioner. Vi er ganske vist nede på alle fire handler, men det kunne lige så godt have været gået den anden vej. Så vi har stadig vores lange position i Apple. Vi tror også på, at Apple skal op. Vi tror på, at Bank of America skal ned. Og vi håber på, at US 500, S&P 500 skal ned. Og vi har også en lang position i aktien. Vi har også både en lang position i aktien og i CFD'en. Den går vi lidt ned i. Vi går over til venstre her og kigger på nogle af de observationslister, man har lavet på forhånd. Og husker på, at herinde der kan vi altid redigere og tilføje og tage fra og tilføje under. Hvis vi synes, nogle af de mest populære produkter, så har Saxo Bank lavet en standard observationsliste med de mest populære FX, altså valuta, det mest populære indeks, handlet som CFD, nogle af de mest populære aktier og nogle af de mest populære CFD-aktier. Den kan vi redigere og tilføje og fjerne fra. Husk på, at når jeg klikker på noget her, så vil den connecte med siden over til højre, og hvis jeg går ind under grafer, så er det lille kryds her, man skal klikke på, for at få direkte link til instrumentet, og hermed får vi dollaren over for yenen sat op. Optionskæden var, hvis man har lyst til optionshandel, og man vil altid kunne ændre farven herop, hvis man synes, det kunne være fint lige at få den i en lidt mere lys version. Den er så ikke lige, den er måske lidt for lys, så vi går tilbage til den sorte originale. Vi går op i nyheder og analyser og husker på, at vi har kalenderen, hvor der hver dag vil blive opdateret med de forskellige tal, der kommer ud. Det kunne være, der var noget relevans for PMI-tal, det kunne være, der kom nogle non-farm payrolls ud, det kan være noget, der påvirker markedet væsentligt mere end nogle af de her tal. Der vil der også nogle gange stå, at det er et vigtigt nummer, et vigtigt tal, og hermed vil man direkte, hvis der kommer non-farm payrolls ud, så man kunne gå direkte ind bagefter og handle valutakrydset, f.eks. euro-dollar, der vil blive påvirket af det. Husker på, at der var meninger, der linkede direkte fra vores trading floor, altså et site, hvor der er en masse gratis nyheder og analyser. Vi går ind under nyheder, og husker, at man inden under konto kunne abonnere på de forskellige nyhedsleverandører. Og vi går ind under aktier, hvor vi får aktieoverblikket om, hvordan hele verdens aktiemarked står til. Vi kan se, at det har været en grøn dag, så det står forholdsvis godt til derude i øjeblikket heldigvis. Vi slutter af ind under konto, hvor vi ganske vist er i vores demo-univers, men husker på, at man herinde vil kunne se, hvordan vi har haft et afkast, hvordan vi har klaret os de forskellige år. Vi har mulighed for at se handelsbetingelserne, så hvis vi også gerne lige vil se, jamen, hvor meget var det egentlig, vi kunne gå ind og give Vestas, okay, så vi skriver tickerkoden VWS, og der kommer tre muligheder frem, som CFD, vores gearet produkt, noteret på Copenhagen Stock Exchange, CSE. Vi går ind og siger Vestas som CSE, altså også Copenhagen Stock Exchange, ganske vist som aktie, og vi kan se, at den faktisk også er noteret på XETR af den tyske børs. Vi går ind og klikker på CFD'en og ser, at vi skal stille 10% til sikkerhed. Det vil sige, at hvis vi har sat 10.000 på kontoen, så skal vi faktisk kun lægge 1.000 kroner for at købe for 10.000 kroner, men har faktisk mulighed for at købe helt op til 100.000 kroner. Nu er det et demo-univers, derfor står der 65 kroner her. Normalt vil der stå 29 kroner, fordi det er det, man som udgangspunkt betaler for en handel. Den er børsnoteret på Nasdaq OMX Copenhagen, Copenhagen Stock Exchange, og vi har mulighed for at shorte den. Hvis der står no her, vil vi altså ikke kunne shorte. Vi går tilbage, kontooverblikket, ned i indstillinger, hvor man altid kan få nulstillet sin demo-account, men under den rigtige account vil du gå ind og få mange flere muligheder for rapporter til revisor og til andre folk, der måtte have ønsket at vide, hvordan man har klaret sig herinde. Det var sådan lidt overordnet introduktion, så vi wrapper op herfra og sætter tilbage til Erik. Jamen, hej igen. Jamen, som det sikkert står klart for enhver, tusind tak, Jacob. Så er det jo en virkelig, virkelig lækker platform, som Saxo Bank leverer. Hvis det er sådan, at man får lyst til at signe op til den med det samme, så vil jeg da lige vise det her, hvordan man gør, så man samtidig er en del af trading eksperimentet. Så kommer man altså over her og noterer sig under trading eksperimentet, og så vil man få tilsendt nogle links. Og
der kan man også gå direkte ind under daytrader.dk/platform, og så kan man altså se her, hvordan man signer op hos Saxo Bank, men man får også links direkte til det. Vi har også en rigtig fin anmeldelse af Saxo Bank her. Når jeg siger fin, så er det fordi, den er meget lang og grundig. Så der kan man også og læse mere om det. Men jeg ved ikke, der var jo en del spørgsmål undervejs, og en del af dem, Jacob, svarede du på undervejs, kunne jeg høre. Spørgsmålet er, om der er nogen, som du lige har overblik til at kunne svare på nu, eller hvordan du ser på det. Ja. Kan I høre mig, eller kan du høre mig, Erik? Jeg kan sagtens høre dig, ja. Så går jeg også ud fra alle andre. Ja, der kom en række spørgsmål under denne session, og flere af dem vil faktisk komme ind på, når vi arbejder med teknisk analyse. Der var en del spørgsmål omkring CFD-handel, som vi vil komme meget, meget tættere ind på, når vi har CFD-webinaret. Fordi der kom mange spørgsmål, og mange af dem er tekniske, og vi har ikke lyst til at tæde hele natten. I stedet for, så siger vi, at vi går i dybden med det enkelte produkt, specielt CFD'er, som der var mange spørgsmål til. Dem går vi så i dybden med på, det må være tirsdag om en uge. Mm. Der er dog nogle spørgsmål omkring, om man kunne oprette en konto i et APS og så deltage i det her eksperiment. Og selvfølgelig så kan man det. Der går man simpelthen ind på saxobank.dk og åbner en virksomhedskonto. Og så meddeler man til os herinde, at man deltager i daytrading eksperimentet. Ellers så vil jeg tage de her spørgsmål, som jeg har fået tilsendt, dem som vi ikke har svaret på. Jeg skal lige sige, at ham der taler nu, du glemte lige at præsentere dig, Daniel, men det er Daniel fra Saxo Bank. Ja, jeg vil prøve at samle op på de her spørgsmål, og så tage dem undervejs under de her webinarer, som vi har. Og forhåbentlig får vi svaret på dem alle sammen. Ellers så kan vi jo snakke om, der skal laves en hel spørgesession faktisk, hvor vi gennemgår forskellige spørgsmål på et givet tidspunkt. Jamen det lyder også en god idé. Fordi der er mange spørgsmål undervejs. Udover det, så håber jeg, at alle deltagerne fik en god gennemgang og et overblik over, hvor mange muligheder der er på denne her platform. Det er jo sådan, at der er over 30.000 produkter, og vi gennemgik ikke alle produkter denne her gang, og det var med vilje, fordi ellers så kunne vi simpelthen blive ved, og meningen er, at man skal få sig at danne sig et overblik efter i dag, og det håber jeg, at det virker nogenlunde til, at det kan lade sig gøre. Men Saxo Bank vil jo gerne hjælpe til med, at man ligesom finder rundt på platformen og bruger alle de mange muligheder. Så derfor så under hele den her trading eksperiment, så hver anden uge, så vil Saxo Bank sammen med daytrader.dk prøve at finde den mest originale handel, der er blevet lavet. Og det er simpelthen fordi, at det kan være alt fra, at man har handlet en aktie i Asien, til at man prøver med tjekkiske corona mod euro, eller noget helt tredje, at man har handlet noget appelsinjuice, så det kan man også handle på vores platform. Og det vil vi gerne premiere med, at en lille præmie inden for Saxo Bank for den mest originale handel. Og det er ikke noget med, at man skal gå ud og handle voldsomt eller noget som helst, men det er simpelthen ligesom for at kunne opfordre folk til at sige, jamen, hvad er der af muligheder hos Saxo Bank og i den her platform, som vi nu engang stiller til rådighed. Ja, men den lille konkurrence, trofækonkurrence, den får I en mail ud omkring i morgen. Jeg skrev en lille artikel om det, så hvis man lige godt kunne tænke sig at høre lidt mere om den, og hvad det er præcis, man kan vinde, så kommer der altså en artikel på daytrader.dk i morgen. Men jeg vil sige tak for denne gang. Der var næsten ingen af jer, der forlod webinaret undervejs, og det må jo betyde, at det har været interessant. Jeg synes i hvert fald, det har været virkelig spændende at se, hvor meget Saxo-platformen, den er i stand til. Så det vil jeg sige tusind tak for til dig, Jacob, og til Daniel. Og så glæder jeg mig til næste runde, hvor vi skal høre fra jer omkring CFD'er, hvor vi lige samler op på de spørgsmål, som der har været undervejs her, som vi ikke lige nåede. Så tusind tak her fra daytrader.dk, og jeg glæder mig til, at vi ses igen. Hej hej.